Hej, mit navn er Mathias, jeg er 24 år gammel og driver til daglig mit eget marketingbureau. Og så sidder jeg her på Coworking. Den dag i dag, der sidder vi i et lukket kontor, hvor vi er 8 mennesker og har egentlig hver vores virksomhed. Derudover så kan man også vælge at have en plads, hvor man bare sidder ude i et open space, hvor man også har rigtig rig mulighed for at netværke med en masse andre. Nogle gange får jeg også typisk kunder på besøg, og der er det virkelig fedt, at man også kan leje nogle forskellige mødelokaler, der er på Coworking. Når jeg får folk på besøg, som jeg holder fysiske møder med, så virker det også meget mere professionelt for deres vedkommende, når jeg tager med ind på et rigtig flot mødelokale, som man kan leje helt gratis på Coworking. Noget af det aller fedeste ved Coworking, det er helt klart, at det ligger så centralt i Odense, som det gør. Og det er det bare super fedt, at man kun skal gå 5 minutter herfra til banegården for egentlig at hoppe på et tog til København. Så er det hele også plug and play. Det betyder egentlig, at du skal ikke tænke på noget praktisk, når du kommer. Der er et bord klar til dig, der er en stol klar til dig. Der er løbende sociale arrangementer, der gør, at du egentlig bare får det rigtig godt på kontoret og ender som mig med at blive en del af det og ikke har lyst til at smutte derfra igen.